Yes. Hej og velkommen til. Jeg har valgt mit valgfri specialeområde er Bordeaux. Og en lille sjov historie omkring Bordeaux, det er, at det er den 5. største by i Frankrig. Og den ligger simpelthen inde midt i vinproduktionen. Og navnet Bordeaux, det kommer fra det her bo og eu, som betyder på kanten af vandet. I dag skal vi igennem lidt historie. Hvor er vi henne? Højre- og venstrebredden, som den inddeles i. Så skal vi igennem noget klima, druer, specielt venstrebredden, som er det, jeg har dykket meget ind i. Og så skal vi igennem de to områder, som er på venstrebredden. Så skal vi igennem den her 1855 kvalifikation, apparitioner, klassifikationer, fremstilling af vin, læring og høstudbytte, og så skal vi snakke lidt i etikettelæsning. Yes. Hvis vi går ind i historien omkring Bordeaux. Det startede for cirka de her 2000 år siden, hvor de første vinstokke kom til. Det var romerne, som beplantede de her vinstokke i Bordeaux. Men det startede egentlig i 1152, hvor hende her hertugen Eleanor blev gift med ham her Henri. Også bedre kendt som kongen af England, den anden. Og det har så resulteret ud i, at Bordeaux har været under engelsk herredømme i næsten 300 år. Eleanor var tidligere gift med Ludvig den 7., kongen af Frankrig, men deres ægteskab blev annulleret, og Eleanor fik et arvestykke af Frankrig. Og det var derfor, at da hun så blev gift med Henrik, der blev det ligesom i den franske ånd. Og da han så blev konge af England, så har det jo været med en del af de her 300 år i engelsk herredømme. Og lige det årstal, hvor de her to blev gift, det var også der, at Bordeaux begyndte at udvikle sig i forhold til vin og vinproduktionen. Så er vi kommet til, hvor ligger Bordeaux i Frankrig. Bordeaux ligger i den sydvestlige del, som I kan se er lige her. Og hvis vi går lidt mere i dybden og zoomer lidt ind på Bordeaux, så har vi de her to områder, som Bordeaux også bliver ligesom opdelt af. Vi har højrebredden, og så har vi venstrebredden, hvor Gironde-floden er med til at dele det op. Den bliver så delt i to, som I kan se hernede, hvor vi har Gironde-floden heroppe, og så har vi Gironde hernede. Og den skelner så vi har Entrepreneur her i midten. Ja, så er vi kommet til klimaet i Bordeaux. Bordeaux er et tempereret og meget fugtigt klima. Om sommeren der er der omkring de her 25 grader, som kommer fra solen af. Så har vi noget regnskyl, som kommer ind fra Atlanterhavet af. Vi har i forhold til med jordbunden, så har vi der er meget grus, og det er sådan meget lerholdigt. Jeg har også taget den her lille bogle med, som faktisk er fra Bordeaux. Og så kan I se lidt, og som jeg lige har sagt, så var der jo floden, der går igennem Bordeaux, har også ekstremt stor påvirkning på klimaet, fordi at vandet og floden fordamper, og om efteråret kan der være stor risiko for, at de her druer, de bliver rådne, hedder det. Men der er så de her vinbønder, som render rundt på markerne, er meget omhyggelige med at få fjernet blade og druer, der ikke er så gode, for at man stadigvæk forholder kvaliteten. Ja, hvis vi så lige går tilbage omkring de to med højre- og venstrebredden. Over på venstrebredden, der har vi grus, og over på højrebredden, der har vi meget lerholdigt jordbund. Og hvis vi så lige går hen og ser på, Cabernet Sauvignon er den her mest dominerende drue over
over på venstrebredden, og så har vi Merlot-druen, som også er den nominerende drue, over på højrebredden. Men der er jo så udover også det andre druer, hvor vi har Cabernet Sauvignon, Merlot, Cabernet Franc, Petit Verdot og Malbec, og så har vi på de grønne Sauvignon Blanc, Muscat og Semillon. Når vi snakker omkring Cabernet Sauvignon og Merlot, så er det simpelthen de her 2 druesorter, som bliver kaldt Bordeaux druesorter. Hvis vi går lidt mere i dybden omkring, hvad Cabernet Sauvignon giver til en vin, så giver den simpelthen mere maskulin, og så er den mere tannisk i munden og i fylden. Merlot-druen, hvis vi også lige går mere ind i, hvad den giver mere blødme og den er mere fin i vinstilen. Hvis vi så dykker ned i venstre bredden, så har vi de her 2 områder, Médoc og Graves. Médoc bliver af selve hele det her område, men der er så de her underområder i Médoc. Vi har Médoc, som er lidt den øverste del. Så har vi Haut-Médoc, så har vi Saint-Estèphe her. Så har vi Pauillac her. Så har vi Saint-Yuen her. Og så har vi Lestrade Médoc. Og så har vi Mouly og Magot. Så har vi jo så den lidt nedre del hernede, som Graves. Og så har vi i Graves har vi det her Passang Léognan. Og så har vi så Graves, som ligger hernede. Så er vi kommet til den her 1855 kvalifikationen, som blev bestilt af Napoleon den 3. Til fremvisning af Bordeaux' bedste vin, der er inddelt i 5 klasser. Vi har første cru heroppe, så har vi anden cru hernede, tredje cru, fjerde cru og femte cru. Og så har vi oppe i første cruen, der har vi de her 5, som er de øverste. Der har vi til at starte med den her Chateau Haut-Brion. Så har vi den her Chateau Lafite Roussel. Så har vi Chateau Margaux. Så har vi Chateau Latour. Og så har vi til sidst den her Chateau Mouton Roussel, som blev rykket op i 1973. Yes. Så har vi i Bordeaux den her AOC-appellation, som egentlig rækker sig over 55 officielle AOC'er. Hvis vi så AOC, det den egentlig gør, det er, at den garanterer og kontrollerer, at den vin, du køber, det kommer fra det område af. Hvis vi tager udgangspunkt i for eksempel Bordeaux AOC, så gælder det hele Bordeaux, som man kan se her, står der Bordeaux på her. Så har vi for eksempel mere en Merlot AOC, som kommer fra, som I så tidligere, i den øverste del. Og et lille, eksempel mere. Der har vi så det her Haut-Médoc, der er Haut-Médoc AOC, så kommer den kun fra det område af. Så kan vi tage i for eksempel i en lige lidt ekstra her, den her 1855 kvalifikation. Der kan du se her, at der har vi huset her, så der garanterer du også, at du får vinen fra det her hus af. Ja. Bordeaux er i dag en af verdens største vinregioner. Der er 110.000 hektar AOC-marker, hvor 10.000 vinbønder varetager pasningen af vinstokkene. Vinkvalifikationen i Bordeaux er en rigtig vigtig del. Den blev lavet i 1855
Klassifikationen er med til at opdele vinene i de forskellige kvalitetsniveauer. Fra de mere berømte Grand Cru-klassevine i Bordeaux og Greves, og så til de mere bekendte Bordeaux-vine. Denne klassifikation har haft en stor indflydelse på, hvordan vinene er blevet opfanget på markedet. Der er ud over den her 1855-kvalifikation kommet nogle andre kvalifikationer til Bordeaux. Vi har jo for eksempel den her Cru Beaulieu kvalifikationen, som kom til i 2012. Så har vi en Graves kvalifikation, som kom i 1959. Så har vi den her Sauvignon klassifikationen, som kom i 1954, og så har vi den her Sauternes kvalifikation, som kom i 1855. Grand Cru Bourgeois, som er en betegnelse for kvalitetsvin, men ikke en blandt de højeste kvalifikationer. Så er vi kommet til, hvordan vin faktisk bliver produceret. Det starter simpelthen med, at man høster druerne og plukker dem. Så bliver de afstilket her, så bruger til, at man får juicen eller saften. Bagefter så bliver det fermenteret, så bliver det simpelthen presset, og så kommer filtreringen af det, så man ikke får skind og så videre med. Så kommer den videre over på tønder, hvor de så står og lagrer. Så bliver det aftappet på flaske, og til sidst så har du et produkt, som du kan drikke. Jeps, så er vi kommet til læring. Læringen foregår primært på egetræsfade i Bordeaux. Læringen varierer meget fra måneder til flere år. Nogle vælger også at lære dem videre på flaske. Så hvis vi tager en lille videre, for eksempel med høstudbytte, det varierer også meget forskelligt fra sted til sted. Men hvis vi tager udgangspunkt i Graves, så er det 44 hektoliter per hektar, og skal minimum have en alkoholprocent på 13,5. Yes, så kommer vi til etiketten, og hvad der sådan skal indebære i det, og hvordan man læser en etikette. Hvis vi tager udgangspunkt i den her, så skal årstal være her. Så skal der være, hvor den kommer fra. Så skal vi have producenten, og så skal vi også have at vide, hvad for nogle druer der er i. Men det kan man læse nogle gange også om bagpå. På etiketten der finder man også informationer om de her klassifikationer, som er i Bordeaux. Der er for eksempel en Grand Cru, som er den her, der er den højeste kvalitetsvin. Så er der noget, der hedder en Premier Cru, som er den anden højeste, men den ligger ikke på samme niveau som den her Grand Cru vin. Så har vi det her. Ja, hvis vi lige skal ind på noget anvendelse, hvad man kan bruge vinen til. Man kan bruge vinen til mad. Det kan være nogle kraftige oste, som blåskimmel, kødretter, gerne noget oksekød eller noget vildkød. Men det er sådan lidt mere over til de mere kraftige vine. Og hvis det er, så kan man jo også få noget fjerkræ og noget lidt mere mildere oste til de lidt mere mildere vine, som også bliver lavet i Bordeaux. Så en personlig præference for mig, så kan man jo også bare sidde derhjemme eller ude i byen og nyde en flaske en hyggelig fredag eller lørdag aften. Så har jeg fundet et lille citat, som jeg synes passer rigtig godt til Bordeaux, i forhold til, at vi lige har været igennem det her, og deres kvalifikationer og AOC'er. At være vinentusiast betyder, at du går mere op i kvalitet end kvantitet. Det var alt, jeg havde at fortælle om Bordeaux for den her gang. Ellers så kommer der meget mere
på fredag. Så kommer der lige et lille citat og et lille ordsprog fra Bordeaux. En ædel vin skal behandles ligesom en skøn kvinde i sengen. Farvel og tak.